Okay, hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg forklarer lige reglerne. Eller var det? Godt, vi skal lave hvad er hvad channels. Det går ud på, at hvis vi siger, at det her det nu er en makrel, og vi ikke kan lide makrel, så tager vi sådan en, og sådan noget godt noget. En tallerken. Måske. Og så siger vi, at det her det er vores yndlingsslik, selvom det er overhovedet ikke er det. Og så tager vi den under, og så putter vi den. Og så hvis, hvis det nu er mig, der har lagt det under tallerkenerne, så skal Alberte vælge, om hvad for en tallerken hun vil have. Så hvis hun vælger den her, så skal hun spise makrellen. Og jeg skal så spise mit yndlingsslik. Men altså, kan vi ikke lade mig sådan noget? Vi må ikke spytte det ud. Jo. Men mindre at det er verdens største spølse. Ja, og vi er virkelig ikke holdt i den. Okay, vi skal slå sten, saks, papir. Den, der vinder, må vælge, hvad der skal være under først. Okay. Men kan du ikke bare starte? Fint nok, ses. Hej hej. Hej hej. Ind på værelset eller i stuen. Ja. Bare gå ind på et eller andet sted. Hov, jeg skal lige hente noget inde på mit værelse. Du skal lige lukke øjnene. Okay, jeg har en varm første dag. Popcorn, men der er ikke noget i. Eller hvad? Okay, der var noget i. Det skal ikke. Okay. Jeg kan lige se, at jeg har fundet noget. Godt, jeg har tænkt, at jeg vil prøve at gøre det, så på det her. Så der er slet ikke noget i den her popcorn. Super, så skal det. Så jeg skal få den andet, den kan være under den her. Så der er det ikke. Så skal man. Så tager jeg lige en større skål. Godt så. Jeg sætter lige kameraet på plads. Nu tænker jeg, Anna, lad være. Du må ikke kigge, Anna. Det er til Alberte og mig. Jeg skal se, hvad der er. 2 sekunder. Godt, det der sker. Nu det er jeg henter. Nej. Godt, bare ikke glemme alt det der. Det var min lille søster. Jeg henter Alberte nu. Alberte, vi er klar. Okay. Så, kom. Jeg tror, jeg skal tage den med. Spændende. Har du egentlig husket pausen? Ja, jeg har pauset sådan mange gange. Sådan bare kun 2 minutter indtil videre. Sætter I den her? Jeg sidder herovre, når du sidder på den anden side. Hvorfor skal jeg sidde herovre? Kan du se mig herovre? Jo, okay. Jo, kan jeg se. Kan jeg godt se dig? Og der er en lyserød skål der. Ikke lyserød. Den er hvid. Lyserød. Hvad for en tager du så? Jeg er bange. Jeg tager den her, fordi den er så meget stor ud. Hvorfor skal du vælge? Kan vi... Nej. Nej, jeg har en bedre idé. Fordi at du har jo sådan kigget, eller jeg kan jo kigge, hvad for en vi går. Så har du lukket øjnene, Ja. og så kigger jeg. Jeg skal ikke have noget bind på øjnene. Jo, jeg føler lige noget bind. 2 sekunder. Der var ikke noget bind, så jeg kunne bruge det. Ja, men det Marie lige vil forklare, som jeg lige forklarer nu, det er, at det vi gør, det er, at vi gør sådan, at så hvis det nu var mig for eksempel, så skulle jeg kigge under og så se, om det var noget godt noget, eller om det var noget dårligt noget. Og så hvis det for eksempel var noget godt noget, så skulle jeg nok gå væk. Så skal jeg få hende til at tro, at det er noget dårligt. Se mig. Få hende til at tro, at det er noget dårligt. Okay, luk øjnene. Godt. Okay. Ej, jeg kan se det. Jeg brækker mig over den der. Jeg brækker mig. Jeg kan ikke gennemskue dig. Jeg brækker mig over det. Jeg mener... Jeg tror, jeg tager den. Kom nu. Jeg brækker mig. Jeg mener det. Jeg brækker mig. Jeg kan se det. Jeg brækker mig. Anna, gå. Ej,
spisevenligt. Det ved jeg ikke. Okay, Det står med det der fremmedsprog, jeg kan finde ud af at læse. Okay, vi prøver lige at åbne den. Ej, prøv at lukke. Du kan det godt ikke. Ej, det kan jeg ikke. Jeg har fået rigtig nuggets i dag egentlig. Nej. Bare det. Jeg skal suppe. Anna, gå med dig. Jeg har ikke brug for det. Og den lugter af kattemad. Men prøv at lugte. Anna, gå. Jeg kigger jo bare på. Nej, Anna, gå. Gå, lad gå. Anna, gå. Hvis det der inde i også lugter af kattemad, synes jeg gør. Nej, det lugter af kiks. Det er bare Nej, det lugter af en kiks. Jeg smagte Okay, den men i går. Skal vi sige, hvis hverken synes, så skal være mindst smitter. Smid den Og ikke kommer til noget drik. Ja, det går frugter herovre i kæberne. Hvor lang tid har du egentlig haft den hjemme? 5. Marie kom frem, man kan ikke se dig. Hvor meget er aften? Jeg smagte den i går. Nu er jeg også herinde. Fordi hun har haft den 10 sekunder. Jeg tror bare, Det var ikke det slemmeste, Ja. inden jeg har prøvet. Anna, gå med dig. Nej, jeg kigger jo bare på den. Pause, Joe. Godt. Det var, at hun fik spist sin kiks, eller stadig i gang. Og vi blev så godt, at hun bare Nå, det er Okay, jeg gør det her. Jo, men det er bare tur til at finde noget nu, så jeg smutter. Jeg tager altså lige telefon med. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal finde. Noget lækkert og noget ulækkert. Hej, hej. Men det kan godt være noget, der er blevet fundet før. Hvad? Jeg skal lige hente noget, så 2 sekunder. Okay, jeg vil lige vise, hvad jeg har lagt i skålene. Den ene er sådan... Ja, 2 sekunder. Den ene er sådan papirfremlæg. Den er papirfremlæg. Den ser senere der. Og det andet er et... Ja, jeg kan lige finde op med det andet af det. Så ja. Lad os hente Marie. Så ja, lad os hente hende lige. Se, hvad hun siger til. Marie, Ja. du må gerne komme nu. Okay, kom on. Er du klar? Nej. Skal jeg vide, hvad jeg har fået på mig? Du må ikke prøve sådan, at du kigger igennem. Okay, jeg kigger væk. Tak. Jeg elsker det. Jeg elsker det, jeg har lagt i. Det er det bare. Ej, jeg elsker det. Altså virkelig sådan, jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg elsker det. Altså virkelig, jeg kan ikke beskrive det. Jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg elsker det. Så tager jeg den. Jo! Jeg har fucking spist papir fra McDonald's. Der. Altså, du skal spise helt det her papir her. Det er sgu da helt blødt. Så du har valgt 2 dårligt. Jeg har ikke tænkt over, at det var blødt. Man kan ikke spise det her papir Jeg kan ikke her. spise det her. Det smider jeg ud. Man kan ikke spise det Anna, her papir gå. her. Hej. Så vi er lige rykket... Ind på værelset. Ja. Ja, min lille søster bare sådan lidt. Så nu går jeg ud igen. Du finder nogle ting. Jeg skal have den her telefon med. Definitely that telefon. Godt. Du må egentlig godt kigge på din telefon imens. Ja, det kan vi da godt. Okay.
Min fødselsdag. Nå, jeg går lige ud torsdag. Nu skal jeg finde noget. Ja, nu skal vi lige finde noget. Hej. Vi gør det sådan her. Det er den her. Lidt op. Det er mit yndlingsstil, og bare det kan jeg også godt lide det. Sådan der. Putter vi den under her. Jeg skal bare lige finde noget andet, vi kan lide. Ja, nu går jeg derind og tager jern. Så lægger jeg det lige der. Og så kommer vi lige derind. Godt, nu er vi inde på værelset. Vi tænker lige at tænder lyset. Meget bedre. Så sætter vi her. 3, 2, 1. Så sætter jeg her. To go on the horn. Er bare lidt sidder det er meget skrøbeligt det der i. Okay. Så er jeg bange. Når Marie, du skal kigge, så kan du faktisk bare gøre sådan her med sammen. Ja. Det kan jo være, at jeg snyder dig. Okay, sådan der. Det hører de ikke. Tager du den der? 3, 2, 1. Ej, jeg kan faktisk også gerne have sådan en der i mellemstængen. Skal vi? Nej. Jo, for du har haft. Nej, jeg vil gerne. Jeg gider ikke have rosiner. Hvad fanden det nu er. Men hvor har du gjort alle de andre så? Ja, de ligger ude på bordet. Jeg kan ikke lide det. Okay, jeg heller ikke. Det er rosiner med jordbær. Men fuck kan man lave rosiner med jordbær? Sådan der. Jeg tænkte det. Jeg bliver nødt til at prøve at lave en taste-test. Den er bare 4 minutter, hvor vi video. Plus de ekstra minutter, vi lavede. Prøv at se her. Ny taste-test. Hvad med nogle med rosiner på? Ja. Det kan ikke anbefales. Det er for sent. Ja, er der skal ud nu? Ja. Hej. Okay, hvad er det, jeg skal vælge? Jeg ved ikke, hvad jeg skal vælge. Jeg tror, at jeg tager sådan en her. Så sådan en, og lægger i den blå af den. I den blå skål her. Blå eller grøn, whatever. Og nu skal jeg tage denne her, og lægger over i den lyserøde skål, whatever. Så ja. I den grønne, der er der denne her i. Og i den lyserøde er der sådan en karamel ting, så ja. Lad os hellere gå ind til Marie med det. What? Okay, lad os gøre det her. Jeg lukker min Og Marie, hun har opdaget, hvad den ene ting er. Ja. Og det er noget, jeg ikke kan lide. Men det kan Men være, det er sikkert noget, du kan lide, sådan du troede, jeg kunne lide. Nå, jeg lukker øjnene. Ja. Har du dem helt lukket? Mm. Hvor mange fingre har jeg her? 70.000 et eller andet. Ej, du skal lige gætte ordentligt. 0. Nej. Okay. Jeg ved jo egentlig godt, hvad det er. Så jeg tager den der i stedet for. Hvorfor tager du alt? Jeg kan ikke engang lide denne her. Det kan jeg heller ikke. Og jeg kan heller ikke lide den her. Fedt.
fint, så skal jeg nok spise. For hun har altid fået den der, og nu vil Jeg har fået den en gang. Ja, du har også fået den der æske der. Ja. Så nu vil jeg gerne... Det ligner en flodmælks jordnød. Prøv at se her. Okay. Du har egentlig sat den i solen. Nej, Jeg kan ikke huske, hvor jeg satte den i solen. jeg tror stadig, den er ude i køkkenet. Jeg tror, jeg har haft det i 5 sekunder. Skulle til at slå på mit ben. Er det stærkt? Er det surt? Min kæbe. Det er jo Michael. Min kæbe. Nå. Hvorfor? Jeg har haft den over 10 sekunder. Jeg henter lige min sodavand 2 sek. Okay. Er det bare det? Jeg sidder lige med telefonen til at lade. Hvad? Hov, 2 sekunder. Vent lige. Jeg kommer. Hvad så? Jeg går lige ud. Din telefon. Jamen, jeg sagde, at jeg havde sat den til at lade op. Hvorfor? Fordi den mangler strøm. Hvorfor gjorde den det? Fordi den mangler... Det er bare det, den mangler strøm. Nu kan jeg bare sidde og kede mig nu. Du kan bare læse en bog. Life sucks. Nå, vi går ud. Hej. Godt, at jeg ved ikke, jeg har lavet skjult kamera på. Nå, så kom. Godt, jeg skal komme i gang. Vi er kommet ind til Albane. Nå, jeg kigger. Godt, du må kigge. Albane, nu spørger jeg bare lige dig. Når du kigger ikke op, viser du så ting og laver sådan enten sådan godt eller dårligt? Det skal man jo gøre, sådan for at vise, om den er god eller dårlig. Nå, du vælger. Vælg lige, prøv lige. Ja, vælg lige. Kig lige væk igen. Kig væk igen. Vi rykker rundt, vi rykker ikke rundt. Sådan der. Det er rykker rundt. Det kan også være, at jeg bare bytter skålene. Du har byttet skylden. Nu skal jeg også bare rykke rundt på skålene, fordi man ved jo aldrig. Nå, bare tage. Den der. Jeg hørte den der. Ja. Vil du seriøst have den der? Ja. Den hørte. Nej! Hvad er der i din? Vi byttede sidst, det gør vi også nu. Nej. Nej. Er det ikke bare en peber nu? Kan du ikke lide peber nu? Hvad kunne du se, det var en peber nu? Kan du ikke lide peber nu? Jeg tror ikke, jeg får det op det. Hvad? Det var mig og Johanne bagte. Nå. Nå. Til madkundskab. Nå. Nå, ses. Denne her i en fond. Bum. Og jeg glemmer på hvorfor ikke. Bare så. Så.
Vi så lige ud af, hvad den der tid fik. Det skal være det Marie. Gælder det meget nyt, synes jeg. Nu får vi lige her ud af, hvad der lidt. Så. Vi går også til sådan en dåse derovre. Jeg ved ikke, om man kan se det, men jeg går også til en dåse. Men det igen. Ja, jeg tror, det er sådan, at vi har lang tid nok. Okay. Jeg har lige fortalt, at den ene ting kan man ikke spise, men så skal man sådan altså, at det stod, ja. Jeg kigger ved. Vent dog rundt. Oh my god. Hvorfor? Jeg kan godt lide at sidde sådan her. Sådan har jeg altid fået lov til at sidde og bare det. Okay. Så. Godt. Jeg føler altid, at jeg har valgt den store. Det har du ikke. Har jeg ikke? Nej. Synes du, jeg skal tage en stor? Hvorfor? Nej, men du har ikke altid taget den store. Du har også taget en lille lidt. Men jeg er så mere den store, end jeg er den lille. Jeg tror, jeg tager... Jeg tror, jeg tager... Yay! What the fuck? Au. Jeg ligner en and. Du ligner en mustache. Au. Det er ligesom med min nævne, jeg ved. Ja. Okay. En sidste runde. Nej. Jo, jeg har noget, jeg vil virkelig gerne vil have. Fint. Men det er også den sidste. Den Ja. aller sidste. Ja. Okay. Hjælp mig lige, Alberte. Nej. Okay, ses. Godt. Vi laver stadig skjult kamera. Godt så. Så Marie, hun har bare bestemt, at jeg skulle klemme siddende i mit hår resten af videoen. Men godt, Godt. vi slutter af. Kig væk. Kig væk. Hvor mange fingre? Nej, godt. Okay. Fuck, der er mange ting hernede i. Der er mega mange gode ting hernede. Der er mega... Hey, kiggede du lige? Nej, jeg gør sådan noget her. Jeg klipper mig i øjnene. Kiggede du? Nej. Er du sikker? Ja. Er du 100% Det sikker? eneste, jeg kan se, det er det her. Okay, fedt. Du må godt kigge. Du må kigge. Ja, det gør jeg sgu også, men... Må jeg vælge først? Nej, det er mig, der skal vælge med stof. Godt, så bare vælge. Jeg ved godt, du vælger den. Altså, du vælger 100% den, jeg er syg godt vil have. Vil du have den der? Altså, det var den der, jeg kiggede med, den er for god. Ja. Det mener jeg faktisk, ærligt talt. Jeg lyver ikke engang den her gang. Jeg mener, jeg synes, den der, altså der er virkelig sådan, der er god til den. Tager du den? Okay. Nej. Den er faktisk fint nok. Ja. Den er faktisk stærk. Jeg kan ikke lide dem med ham, de her 3 her. Okay, den er den fint nok, kan jeg godt lide. Den her, jeg starter bare med den. Så vi kan få den over. Ej, den ligner jo ligesom din anden, som man også har kunne se på min liste. Vi har taget mega mange af dem der i dag. Ved hvorfor. Ej, jeg kan ikke, Marie. Og hvad fanden var det? Det er sådan ligesom Axel.
vil bare være død. Nu skal hun spytte det ud. Hvordan kan den lande sådan der? Flot. Jeg laver altid nogle her burger ud af mine... Hvad hedder de her nu? Kyllinger. Fik vi juleaften. Nå, det var egentlig alt for det her. Hej. Like og subscribe. Nej, det er virkelig verdens. Husk at like og subscribe. Ej, det skal bare ikke høre. Det skulle da dig. Nej, det var Det var hende. Det var hende. Hun griner sådan noget. Du kan jeg. Nej, jeg gør. Du sidder og smiler. Ej, fuck, hvad der lugter derovre. Ja, det er vores. Nej, det var din jo. Det var hendes. Det var hendes. Lige meget. Nå, tusind tak for at se med i den her video. Ha' det godt. Maries. Ha' det godt. Hej. Mwah. Men Albert, der er lige en ting, du ikke lige ved. Er det den her for gammel eller hvad? Nej. Hvad er det så? Hvor? Lå du mærke til, at jeg sagde, at min telefon var ude og lavet op? Hvor er den henne? Jeg har lavet skjult kamera på dig. Hvorhenne? Ej, okay. Kamera til kamera. You got pranked. To videoer på samtidig. Marie, jeg fik et chok af din sydsko. Ja, Marie, jeg tror, du skal passe på det. Jeg tror lige, jeg slukker på det her. Hej. Så jeg gør sådan her. Nå, det var egentlig bare det. Tusind tak for at se med i den her video. Hej.